Emnet for forelæsningen er netværk, og mere specifikt den måde, som vi kan forstå netværk på, som en del af det at drive virksomheder og forstå de sammenhæng, der er mellem mennesker i virksomheder. Netværk er jo i virkeligheden bare en metafor for, at ting hænger sammen, eller at folk hænger sammen på forskellige måder. Nogle kommunikerer med hinanden, nogle er afhængige af hinanden for at udføre deres arbejde, nogle samarbejder, nogle gør ikke. Men vi er vant til at bruge en række andre metaforer end andre billeder på netværk i virksomheder. Jeg vil gerne præsentere seks forskellige af dem, fordi jeg har en hypotese om, at den måde, vi forstår netværk på, har en stor indvirkning på den måde, vi leder vores virksomheder på. Og grunden til den her titel, Når krisen krasser klørt i netværket, er, at vi er i en periode nu, hvor det værste af krisen forhåbentlig er overstået, og hvor vi skal til at kigge videre på den anden side af det her. Det vil sige, at vi er måske dem, vi er i virksomheden, dem vi skal være. Men hvordan får vi mere ud af de personer, som vi har i virksomheden, når vi skal til at kigge fremad, vi skal til at bygge op igen, og vi skal til at vokse igen. Og der kommer de her metaforer meget på spil. Jeg har seks af dem, og jeg vil præsentere dem en efter en. Den første metafor, det er bånd. Det vil sige, det er den enkleste enhed, som et netværk består af. Det er to mennesker, der hænger sammen. At man har en relation til nogle bestemte personer. Og det er en meget stærk metafor, den bruger vi i mange, mange forskellige sammenhænge. Familiebånd, og man kan have stærke bånd, og man kan have svage bånd, og bånd har en meget stærk positiv betydning. Vi har brug for stærke bånd. Det er det, der holder ting sammen, og blod er tykkere end vand osv. Så vi har en masse positive holdninger til det, at vi hænger sammen, at det er noget vigtigt, og det er noget, vi har brug for. Man kan sige, at en af de steder, hvor netværksforskning startede, det var virkelig inden for sociologien, hvor man fandt ud af, at folk, som var ensomme, havde en større overdødelighed end folk, der havde et normalt netværk. Og den overdødelighed var faktisk større end ryger i forhold til ikke-ryger. Det vil sige, skal man sætte det lidt på spidsen, så er det farligere at være ensom, end det er at ryge. Og et andet sted, hvor man kan se værdien af bånd for mennesker, det er, når man tænker på, at den straf, vi giver folk i et samfund, hvis de ikke gør noget, der er tilpas alvorligt, det er, at vi sætter dem i fængsel. Så vi tager dem væk fra deres familie, deres venner, deres job, deres ejendele, deres hobby osv. Og sætter dem sammen med de værste typer i samfundet, som vi netop har afsondret der. Det er ikke inhuman afstraffelse. Det er det, vi gør i et civiliseret samfund. Men tager vi dem derfra, væk fra de typer, og så isolerer dem, så er det tortur, ifølge FN og Amnesty International. Så det er jo tankevækkende, hvor stærk bånd er selv til andre mennesker, som man jo normalt er opdraget til ikke at måtte lege med. Så bånd er meget stærk og meget vigtig for os. Men der er også meget, når man tænker på, hvordan vi hænger sammen på forskellige måder i virksomheder eller i arbejdsmæssig sammenhæng, der peger på, at netværk kan have en negativ effekt. For stærke bånd kan være med til at holde os tilbage i vores karriere. Folk, som har mange svage bånd, har nemmere ved at finde job, har nemmere ved at skifte karriere, end folk, der har nogle stærke bånd omkring sig. Vi ved, at folk har sådan cirka 2.000 relationer i snit. Det er mange flere, end de fleste lige går og tror, hvis man kigger på sin LinkedIn-profil eller sin Facebook-profil, så er det de færreste, der når op omkring 2.000. Men det er mange, vi har, og mange af dem, fordi vi ikke tænker dem ind som en daglig del af vores netværk. Så 2.000, det er mange i første led, men det bliver rigtig interessant, hvis vi så siger, jamen hvis de 2.000 også har 2.000 kontakter, eller 2.000 venner, eller 2.000 folk, de kender, så er det 4 millioner i anden led. Og så tror der pokker, at kender nogen, der kender nogen, af den måde, som vi lærer, får et nyt job på, eller finder en lejlighed i København, eller en ny kæreste, eller sådan noget. Fordi 4 millioner, det er jo cirka Danmarks voksende befolkning, så det skulle ordentligt ikke en af dem lige havde det job, eller den lejlighed, eller hvad det nu måtte være. Så det at tænke bånd er en meget stor del af at tænke netværk, fordi det er det, det består af. Det er ligesom grundstenen i at tænke netværk. Man ser tit den her edderkoppespænd metafor. Og den figurerer rigtig mange steder. Som siger, det er det spænd, det er det, de kontakter, man har omkring sig, det danner det her spænd. Og en del af metaforen bygger på, at man skal bygge det her spænd for at fange de muligheder, der er. Altså ligesom edderkoppen fanger fluer eller andre insekter i nettet. Og det vil sige, så sidder man her i midten, og så bygger man sit netværk ud. Og så allerede her begynder man at tænke kontakters kontakter ind. Fordi hvordan hænger de kontakter, man har sammen med hinanden? Hvordan er det spændt ud? Er det meget tyndt? Kan det nå langt ud? Er det meget tæt og finmasket, så det fanger andre muligheder, andre ting, der kommer omkring en? Så det er også en meget stærk metafor. Det er den karrieremetafor, der er bygget dit netværk, og du vil finde de muligheder, som du har brug for omkring dig. Et af problemerne med den metafor, det er, at det ikke er særlig velpåvist rent videnskabeligt, at det er den måde, det fungerer på. At folk, som bygger et bestemt netværk, får nogle bestemte muligheder, eller gør hurtig karriere, eller er mere succesfulde, eller hvad det nu måtte være.
Men jeg kan lige så godt fortælle historien, at folk, som er meget succesrige, meget ambitiøse, har karisma, har en udstråling, er meget energiske, har nogle bestemte kontakter, fordi folk husker dem. Fordi folk har lyst til at være forbundet med dem. Det vil sige, at der er ikke nogen entydig kausal sammenhæng mellem det at have et bestemt netværk og det at gøre hurtig karriere for eksempel, eller det at have succes, eller det at performe bedre. Og inde i virksomheder, der er det sjældent de folk, som sidder i midten af netværkene, som performer mest. Sådan helt enkelt, så kan man tænke, folk som sidder og har 16, 17, 18 kontakter hver eneste dag med folk, der spørger til råds, eller folk, som vil arbejde med dem om nogle bestemte emner, de har svært ved at udføre det job, de egentlig bliver målt på. Så måler vi performance som det at udføre sit arbejde på en bestemt måde, så er det meget sjældent, at det er folk, der sidder i midten, der gør det. Det vil sige, at vi skal til at tænke den her, det er udmærket metafor, at tænke i et edderkoppespind. Men for det første er det her spind sjældent så jævnt, som det ser ud her. Man vil typisk se nogle clusters og nogle steder, hvor det her netværk vil sådan klumpe sig sammen, hvor der ligesom er store huller i det. Og for det andet, så er det sjældent, at det er de folk, der sidder i midten af netværket, som egentlig høster den gevinst, der er. Og for det tredje, at den gevinst er typisk noget, som er med til at skabe netværket mere end den anden vej. Ser vi på organisationer, så siger man, hvis vi ser på en virksomhed eller en organisation, siger man, hvordan kan vi forstå det som et netværk, så er den her kemiske metafor egentlig ikke helt ved siden af, altså tænk på det som et molekyle. At der er forskellige dele af organisationen, der skal hænge sammen på bestemte måder. Vi kender det fra, at når vi snakker om folk, der har god kemi eller ikke har god kemi. Det betyder flere ting, at vi passer godt sammen. Nogle gange så er det i mangel af andre måder at forklare, hvad det er, som er specielt ved to personer. Men der er bare et eller andet, der klikker på en bestemt måde. Det kan være, at det slår gnister, ligesom man kunne tale om, at når man sætter forskellige stoffer sammen, det udvikler varme, for eksempel. Der er nogen, der bliver sådan frastødt fra af hinanden. Der er steder, der er nogle typer molekyler, som overhovedet ikke kan reagere med hinanden. Der er noget, der hedder inaktive gasser, de findes jo også i alle virksomheder. Og en anden ting, som man kan tænke ved at bruge den her metafor, det er, at det her molekyle vil aldrig eksistere i et vakuum. Det vil altid interagere med andre molekyler eller andre atomer omkring det. Så spørgsmålet er, hvor tæt struktureret skal det være, og hvor fast og hvor definitivt skal den her struktur være, i forhold til, at det skulle kunne interagere med omverdenen også. Er den interne sammenhængskraft stærk nok til, at molekylet kan modstå de pres, der kommer udefra, hvis det skal det? Skal man tænke molekylet som en del af en større struktur, hvor det hænger sammen med andre molekyler, altså sådan en lidt mere netværksorganisering, som man ser flere og flere virksomheder har, hvor man tænker, jamen det er, at vi er os, vi skal være, vi hænger sammen på en bestemt måde. Men det, der er interessant, er ikke så meget os, men interaktionen med andre molekyler, andre virksomheder, den måde, de er organiseret på. Så har vi de rigtige brudflader, og har vi den rigtige interne sammenhængskraft, for at vi kan interagere på nogle bestemte måder, så det udvikler varme, udvikler energi, eller hvad det er. Det fører også frem til den interne organisering i virksomheden, fordi mange virksomheder har lavet de sidste 5-10 år, har følt sig presset til at lave en masse interne netværk, fordi vi er vist ikke gode nok til at videndele. Der har vi hørt en eller anden sige, at vi skal være mere innovative, og vi skal dele mere viden, og det gør vi nok ikke ret godt her. Vi er ret gode inden for de her strukturer, vi er bare ikke ret gode til at samarbejde på tværs, det er den historie stort set alle virksomheder fortæller. Og så må vi hellere lave noget forbindelse på tværs. Og det, der sker nøjagtigt, ligesom man kunne forestille sig i sådan en molekyle, er, hvis man designede det, så der er forbindelser på kryds og tværs, så gør man også, at det ikke rigtig kan flytte sig. Så låser man den struktur. Og mange virksomheder har faktisk overstruktureret alle de forskellige samarbejdsrelationer, der kunne være. Så mange medarbejdere siger, at vi kunne egentlig godt tænke os at have nogle flere relationer til de og de og de personer. Det kan man se, når man laver netværksanalyser. Men vi har ikke tid. Hvorfor har vi ikke tid? Fordi vi sidder i møder, fordi vi har så travlt med videndele, som vi er blevet tvunget til. Der er nogle strukturer, som er blevet fastlagte. Og det vil sige, at medarbejdere ved, hvor de skal samarbejde mere for at performe bedre, men de har ikke tid til at gøre det, fordi de har travlt med at videndele, som de har fået at vide, de skal, men som det ikke altid er mest optimalt, at de gør. Og en stor del af skylden for den udvikling kommer fra den her metafor. Det er sådan den meget mekaniske metafor, hvor det er de her rør. Og man tænker, videndeling, det skal vi have mere af. Videndeling er et af de der ultimative goder, som man ikke kan få for meget af. Det kan alting. Det er ligesom aloe vera, at man kan alting med det, og der er ingen grænse for, hvor meget man kan bruge. Det kan ikke være skidt. Og det vil sige, så bygger man strukturer op, hvor man sørger for, at alle bliver CC'et på alle mails. At alle bliver inviteret med til alle møder, fordi så er vi beslutningsdygtige. Så er alle med til at beslutte det her, og så kan man hurtigere implementere det.
Problemet er bare, at de her strukturer bliver for komplekse og for tunge at arbejde med. Og når svaret altid bliver, jamen, så må vi have nogle større rør, hvor vi kan skubbe mere viden igennem, eller vi skal have nogle større pumper, der kan smide information ud, eller flere nyhedsbreve, eller hvad det nu måtte være, så overbelaster man simpelthen et system, så er der ingen mulighed for at navigere det her. Så det er jo den der meget knowledge management, vidensdeling, vidensledelsestilgang, som kan blive så mekanisk, at man risikerer at sætte en masse andre ting over styr. Fordi når man er vant til, at det fungerer på den her måde, så tager man også initiativet fra den enkelte, selvom den enkelte egentlig godt vidste, hvor man bedre kunne finde viden, hvis det var det, det handlede om. Og derfor er der flere og flere virksomheder, som begynder at tænke i en del struktur, hvor man både har noget formelt, altså de her træer, som siger, den formelle struktur, nogen ejer den her skov, og der er nogen, der har retten til at fælde de her træer og plante dem, og hvad man nu gør ved dem. Men der er også et eller andet, der vokser ind imellem, eller nedenunder. Og det er måske det, der er det spændende, det med dyrelivet og nogle af de planter, der vokser der, som man ikke på samme måde har struktur på, som man ikke styrer på samme måde. Men det ene kan ikke eksistere uden det andet. De to er afhængige af hinanden. Fordi en af de store løgne, der bliver fortalt, og det er i kapitel 1 i stort set alle ledelsesbøger, det er, at vi havde noget gammelt hierarkisk, som vores far lavede det, som er det 20. århundrede og industrivirksomheder med et tydeligt hierarki, og det er på vej væk, eller det er dødt, påstår nogen lige frem, og så er der, men man ved det ikke endnu, og så er der det nye, sådan elegante, feminine, 21. århundrede-agtigt, dynamiske, netværksagtige, og det er den nye måde at organisere på. Problemet med det er, at det har man sagt i 40-50 år, hvis man går tilbage i kilderne. Så noget, der er blevet spået dødt i så lang tid og ikke dør, det er altid suspekt. Og svaret er selvfølgelig, at det er begge dele. Vi har både et hierarki, nogle formelle strukturer, noget man kan plante, noget man kan styre, noget man kan strukturere, noget man kan fælde, man kan styre, man kan sælge bort, man kan købe ind osv. og strukturere, fordi der er et formelt system, hvor man bedst løser nogle udfordringer. Og hyre folk og fyre folk, fordele ressourcer, nogle konflikter bliver håndteret der. Der er noget rent juridisk i forhold til, hvem har ansvar med nogle bestemte ting, som det formelle system tager sig af. Men der er også det uformelle, der hvor mange af de spændende ting sker, der hvor meget videndeling sker, meget af kulturen ligger i det uformelle system. Det er bare begge dele, det er ikke enten eller. Og den store ledelsesudfordring, det er at forstå, at der er begge dele, man skal forholde sig til som leder. Og den sidste metafor, det er hjernemetaforen, som i øvrigt er en af de klassiske metaforer for måden at forstå virksomheder på. Hvis man tænker på, hvordan hjernen fungerer, så er det jo et mirakel, at den kan, hvad den gør. Det er jo en 2 kilo fedt med strøm i, som dybest set, som når man går ned i enkeltdelene, ikke er bevidst om noget som helst. Men tilsammen kan den nogle ting og kan skabe den bevidsthed, som vi er udstyret med. Og tænker man på hjernen som en organisation, så er man begyndt at tænke på, at det, der gør hjernen unik, er, at den dels skal specialisere sig ned i nogle meget, meget, meget konkrete ting, men den kan også arbejde på tværs. Det vil sige, at den både arbejder så at sige, inden for siloerne, men også på tværs, ved at der er centre, som specialiserer sig inden for nogle bestemte områder, og så er der en eller anden struktur, der er et netværk, der sørger for at distribuere den viden, der er på tværs, og at kan korrigere for eventuelle mangler, hvis der skal hjerneskade, eller hvad det nu måtte være, så andre dele af hjernen kan tage over, hvis der sker noget. Og netop måden at tænke det på, kan være en af måderne at forstå, hvordan vi kan tænke netværk ind som en del af det at lede netværk i virksomheden. Ved at tænke på, hvordan kan vi lave strukturer, så hele organisationen har dele af resten af organisationen, at man ligesom forstår den kultur, der er nødvendig for at skabe det, så der er den selvstændighed, som man selv kan gå ud og finde den viden, der er brug for, men samtidig inden for de strukturer, der er givet, så vi ikke alle sammen løber rundt som lilleputdrenge efter en fodbold på en bane, så der stadig er noget struktur, som skal ske i det formelle system, men også et uformelt system, der kan tage over der, hvor det formelle system mangler. Og de seks forskellige metaforer har alle sammen hver deres bud på, hvordan vi kan tænke det at lede netværk, og den måde, som vi kan forstå vores organisationer på. Og hvis ikke vi tager dem alle seks ind, og tager de forskellige kig ind på, hvad vores virksomhed består af, så risikerer vi at stå kun på det ene ben, eller stå meget svagt i vores forståelse af, hvad det er, der foregår derude.